Så lige Gaming Ammunition, det er mig Steffen, og velkommen tilbage til Assassin's Creed Syndicate. Og vi skal nu gå i gang med den her mission, synes jeg lidt. Charles Dickens Memories, Dead Letters. Det prøver vi at gøre, og jeg tror det er en af de missioner, der er eksklusiv til så lige ham der, sådan. Det må du meget undskylde, du har ikke meningen. Jeg tror det er en af de missioner, der er eksklusiv til PlayStation 4. Jeg tror ikke, de her missioner er på Xbox One. Dem, der hedder Charles Dickens. Take that, motherfucking devil. Okay, det der en. Jeg har lige opgraderet en ting med ham her, Jacob. Og det er det der, jeg kan lige vise jer det. Det er, det jeg har opgraderet, det er det her loot. Loot takedown. Det er en ting, jeg også har med Evie, hvilket gør, at de looter. Den looter selv, når jeg slår nogen ihjel. Men nu prøver vi den her mission. Suggested level 4. Og jeg ved godt, jeg sagde på toget, at jeg vil klare nogle af de missioner, men nu skal jeg så lige prøve en af dem her, Charles Dickens Memories. Fordi vi har ikke prøvet dem før, så vi kan lige så godt gøre det. Hey, Big Ben, Clock Tower, yay! Og så klarer vi en af de missioner på toget bagefter den her. Så vi skal nok få tid til det hele. Tired, friend. Everything all right? No rest for the wicked, Charlie. Today's ghost club investigation involves a carriage. It's said to be covered with gold leaf, dazzling passers-by when the sun shines. Okay. Så vi skal søge efter clues, efter spor. Åbenbart. Vi prøver. Oh, that actually looks remarkably comfortable. Lol. Jamen så lad os da lige sove lidt. What the fuck? Har jeg lige sovet lidt, eller hvad sker der? Hvor er Charles henne? Han er der, er det ikke ham? Næh, jo. Nå, nu skal vi derhen. Det her, jeg synes ikke det giver nogen mening det her. Ho. Er det enemies? Det er det. Shh. Væk med jer. Sådan. Så prøver vi lige at inspekte det her. Døde breve. Hvad betyder det? What the devil? Der var noget mere. Love letter. My darling Fry. How I long to be in your arms again. Ever since our last meeting, I have been wrecked with loneliness. Your absence drives me. Jeg tager lige ham der. Okay. Shit. Hvad nu? Hvorfor skal jeg hijack den? Not the kidnapper. Okay. Nu forstår jeg. Fuck, man. Det går vildt for os, det her. Skal du bare alt det, jeg kan. Rolig. Det var da vildt. In less than 2 minutes. Vil det sige, at han har taget Charles Dickens, eller hvad sker der? Nu nåede jeg heller ikke læse det der brev færdigt, men ja, ja. Det var hvad det var. Det var hvad det var. Nu skal vi altså have fundet, eller have fanget den her. Og den rider rigtig meget hurtigere, end jeg gør. Også selvom jeg hamrer løs på krydsknappen. Hijack. Kom nu. Go to roof. L1. Yep. Sådan. Hijack. Spank you. Vi klarer det. Don't worry. You're safe. Oh, you saved me. That bitch would have forced me to marry him within the hour. I must return home. Ja. Så vi skal følge hende hjem nu. Kæft, mand. What a mission. What a mission. Jeg er lidt træt af, at jeg ikke nåede at læse det der brev færdigt. Jeg var ikke hurtig nok. Alright.
Undskyld. Pas på med ikke at køre i den forkerte side af vejen. Vi er jo i England, hvor de kører i den anden side af vejen. Shit, undskyld. Oh nej. Defend. Sådan. Kom nu. Ram. Fuck sake. Tak. Var der ikke tre hestevogne efter os? Jo, det var. Kom nu. Oh nej, jeg kørte forkert vej. Sådan, fik vi den. Tilbage. Jeg tror ikke den her den holder. Men det gør den. Han er i hvert fald lige bag mig, han ikke? Tror jeg han er. Undskyld, det var jeg undskyld. Min høns. Den er ikke til at styre den her hestevogn. Lol, han blev bare stående der. Hvad fuck sker der lige? Yes. I will take you home. You have gone to a great deal of trouble for someone you don't even know. What is your name? Jacob Primus. Okay. Så klarer vi jo det. Så det var jo en af de sidemissioner, som jeg tror, der kunne høre med til en PlayStation 4. Men jeg er ikke lige... shit. Undskyld, hest. Sådan. Skal man ramme lige præcis? Skal man ramme bare... I am Elizabeth. Won't you climb down and sit beside me so that I might see your face? Yes. Var det gør jeg bare skulle? Jo, det var. Miss? Godt. Where are you? Så var hun slet ikke derinde. What the fuck? Spøgelser. My dearest mama and papa. By the time you read this, I shall likely be dead. I cannot marry the Marquis, for I love another. I must escape this brutal tyrant bus, but I know that if I do so, he will hunt me down. I am so afraid. I love you. Goodbye, your daughter, Elizabeth. Okay. Spændende, at de har lavet nogle eksklusive missioner til PlayStation 4. You look as though you're just about to collapse. What on earth has happened? You wouldn't believe me if I told you. Okay. Så det er faktisk bare noget, vi har drømt på en eller anden måde. Hijack the carriage in less than 2 minutes. Cool. Så fik vi lidt moneter på den måde. Og et skill point. Nice. Gå lige ud og tager dem her. Og nu... tager vi altså tilbage til toget. Sådan. Finder lige en butik først. Så tager vi tilbage til toget og klarer de missioner, som er på toget. Det sagde jeg, jeg ville sidste gang, men det kom jeg ikke til. Oh, what fuck? Up, and away! Han er her. Godt. I want to buy something from you. I want to refill everything. Yes, please. Thank you. I'm sorry, there's nothing to your liking. Okay, så fast travel vi tilbage på toget, det er lige der. Sådan, fast travel, yes. Jeg har lige fået mine Assassin's Creed handsker, som jeg sidder og spiller med nu. Det er sådan nogle handsker, hvor det er, at der er hul på, så sådan at mine fingre stikker ud. De dækker ikke mine fingre, det vil sige, at jeg kan bruge dem indenfor. Jeg kan bruge dem
Hvis jeg sidder og skriver om på tastaturet, jeg kan bruge dem her, hvor jeg sidder og gamer med min controller. Det er nogle rigtig dejlige handsker. Så er der selvfølgelig det der Assassin's Creed logo på. Det er jeg rigtig glad for. Hvis I vil se et billede af de her handsker, så kan I gå ind på min Instagram. Altså hvis det er, I har lyst. Min Instagram, den hedder Damstiffen. Men i hvert fald, vi går i gang med den her mission, som jeg også sagde sidste gang, vi ville. Stalk the Stalker hedder den. Vi prøver. Place a fucking mission. Oh yes. These past few days when I've been doing my round, some bumpot starts following me. Nervous looking laddie. Oh, he's up to no good. Tell you what, do your rounds as usual. If he appears, I'll keep an eye on him. When we return, put him into the train. Aye. All right. Oi. Okay, der skal man åbenbart være Eevee i den her mission. Det er også cool nok, jeg kan godt lide Eevee. Hej Big Ben, eller Clock Tower, whatever. Okay. Reach the meeting point. Lad os lige se, hvor det er henne. Kan vi lige sætte... Eller der er jo sådan set waypoint derhen. Hvor fuck er det henne? The meeting point, helt derhenne. Er det ikke der? The meeting point. Prøv lige at gå ud af toget. Jo, et tu. Hold nu kæft, mand. Kræftede mig godt, jeg har sat hvad det er, synkroniseret hernede. Prøv lige at se, mand. Har jeg ikke synkroniseret hernede? Er der ikke sådan en synkroniseringspost? Er det bare mig, der er fuldstændig blind, eller kan jeg ikke se nogen synkroniseringspost? What? The fuck? Prøv lige at... Boros Associates World View. Tak. Hvor fanden kan jeg fast travel hen til? Okay, jeg cutter lige, og så kommer jeg tilbage, når jeg er hen ved meeting point. Jeg ved ikke lige hvorfor, men jeg kunne åbenbart ikke fast travel hen til den her mission. Af en eller anden mærkværdig grund. Jeg kiggede og kiggede og kiggede ind på mappet. Jeg kunne ikke fast travel herned til. Fucking lort. Så nu er jeg så kørt i hestvogn. Den her fine, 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 fine sag. Har jeg kørt hele vejen herned. Så det var også fint nok at få sådan en køretur. Agnes, take care. There's a gang out looking for you. Ach, not at all. Just one bleak laddie following me. You certain? Certain as can be. Og missionen, det gælder nok om, at jeg skal beskytte hende. Det tror jeg lidt på, det bliver. Sådan at jeg skal snigmyrde dem, der følger efter hende. Det er ham der. There he is, the rascal. Tale. Hvad betyder, skal jeg bare gå efter ham, eller skal jeg smadre ham? Jeg tror bare, jeg skal følge efter ham. There is nothing here. I'm not behind you. Whoa. What the fuck? Hvorfor laver han? Hvem er det, der skyder? Watch where you're bloody going. What? So sorry, miss. What? To you, I got no, fordi jeg skulle ikke opdages. Okay. Jeg forstod ikke lige, hvorfor der stod det der, der stod hen ved ham. Så, okay, nu ved jeg. Nu ved jeg det til næste gang, jeg er fuck, hvor irriterende. Så jeg skal altså bare skygge ham. Men det var fordi, jeg blev forvirret, fordi jeg hørte gunshots. Så blev jeg forvirret, jeg tænkte, hvad fuck, er det ham, der skyder på hende? Så fejler vi jo, hvilket vi gjorde alligevel. Men ja, nu ved jeg skal bare følge efter ham. Det går nok. Så får vi prøvet at dinke synkronisere en gang imellem. Det skal jo også det. Hvis det ikke skete en gang imellem, så var spillet for lidt. Agnes, så det er i orden. Ja, jeg har set det. Jeg har set det. Det er fint. Det vil sige, hver gang vi desynkroniserer, så skal vi se den her cutscene. Cool. Så vi håber, det ikke sker flere gange. Alright. There he is. Here we go. The rascal. Du. Anyone would join the rooks is proof of their
Man skulle helst ikke lige få os opdaget. Okay, så vi bliver bare i nærheden. Jeg forstår bare ikke, hvorfor det er. Han ser så mistænkelig ud. Altså, hvorfor han gemmer sig på den der måde. Er lige nu en eller anden, der er ved at skide i bukserne. Alright. Watch where you're bloody going. Oh, so sorry, miss. That's missus to you, you great oaf. Jeg tror så ikke, han er ond. Jeg tror bare, det er fordi, han godt kan lide hende eller sådan noget. Hvad? Så gemmer han sig bag en pæl. What the fuck? Are you fucking stupid? Okay, så går han derned. Gå der. Vi snakkede meget om i Black Flag og Unity og sådan noget. Hov, at det var irriterende med de her telemissioner. Det synes jeg også lidt, det er, men... You damn pillock. Sorry, but that woman's from an important gang. Gang? What gang's that? I think it's in a train. Sounds like the bastards will be okay, lot. Alert the lads on the rooftops. Oh. We'll take her out. Oh my god. You gotta be fucking kidding me. Oh, det er ikke godt det her. Så det er en million mennesker mod hende. Defend. Må jeg hellere. Oh nej, oh nej. Hun må ikke se mig, mor. Hey. Hey, så dø dog. Sådan. Oh shit. Dø. Skyder ham i hovedet, mand. Det skal han sgu da dø af. Stupid animal. Kom så. Hvordan? Hun er bare ligeglad med, at der kommer... Åh! Medicine, for fuck's sake! Hun er bare ligeglad med, at der kommer... Shit, shit. Kæft, mand. Hvorfor er det så svært at banke dem her? Hvor mange er der lige flere? Forhåbentlig ikke flere. Jeg tror ikke, jeg har mere medicin. Det var det, var det ikke? Jo. Yes. I must get to the station before Agnes does. Okay, reach the train station. Så må vi jo gøre det. Men problemet er bare, at jeg har ikke særlig meget medicin og alt det der tilbage. Er det ikke? Hvor fuck er det henne? Kom ud op, Evie. Er det ikke her, vi er nu? The train station. Jo, det er. Jeg skal derhen. Åh nej, hvordan kommer jeg nu ind? Jeg tror, jeg kan komme ind herfra. Jeg har hele tiden problemer med at komme ind på togstationen. Jeg tænker bare hele tiden, hvor fanden er det henne? Men det gik. Og heldigvis har vi nogle rekrutter med os her. Ser ud til at blive noget af en kamp. Dang it. Sådan. De er ikke så gode dem her, heldigvis. Enemy reinforce incoming. Så der kommer flere. Det gør det. Oh. Så vi skal derover. Kom nu op. Håber vi når det. Det gør vi jo. Fedt.
Jeg elsker Agnes. Agnes er sød og rar. Og tyk. Who are you? Nigel Bumble. Why were you following us? I want to join your gang. Ah, for Christ's sake, he knows who we are now. All right, laddie. I can use you to tidy up the train a bit, if you didn't mind getting dirty. Really? Terrific! You won't regret it, miss. Fedt. Ja, så sådan, at jeg vil gerne indrømme, at de der to, som stod og snipede, det kunne vi godt have klaret bedre, end vi gjorde. Eller end jeg gjorde. Det var lidt noget lort, men fint nok, så får vi noget RP og noget XP og noget penge og lidt ind i kassen, så det er jo dejligt. Så vi vil se, om vi får nogle skill points, som vi kan opgradere, så vi kan komme i nyt level. Det kunne være fedt nok at komme i level 5. Hold kæft, du snakker meget, Steffen. Det fik vi ikke noget for. Nej. Det er en ny mission. Med hende. Nigel in for the job. Det er også level 3. Help free Nigel by destroying the evidence against him. Var der ikke en anden mission? Okay, det er Jacob, der sidder her.